jeg er godt nok lige kommet til Honolulu, Aloha. Og nu er jeg på vej hen til Convenience Centeret, der hvor kongressen den afholdes. Jeg har fået et par tips fra den gode Uffe, vores gode, skal lige over her uden at blive kørt ned, vores gode journalist i DOF, om hvordan man laver sådan nogle videoblogs her. Jeg skal blandt andet ikke lave det håndholdt, det gør jeg så stadigvæk. Men i hvert fald så spurgte han også ind til, om ikke jeg kunne forklare, hvorfor DOF er med her. Og det er vi jo simpelthen, fordi vi er medlem af IUCN, og så har vi jo noget politisk indflydelse, kan man sige. Det er en demokratisk organisation, og så vi er demokratiske aktive her. Og så passer det rigtig godt ind i BirdLifes slogan From Local to Global. Så vi er mest aktive lokale, men det føder ind globalt. Og det er lidt det samme, som IUCN også har et lille ordsprog, der hedder, at man skal tænke globalt, men handle regionalt og lokalt. Så det er det, vi gør her. Vi skal ind ud og øve lidt indflydelse og lytte og blive inspireret. Og så er der også lidt en slags efteruddannelse af Mark her. Og til jer, der lytter med, hvad er IUCN for en størrelse? Og hvad kan vi bruge IUCN til i lille DOF? Og hvad kan IUCN bruge lille DOF til? Jeg håber, at vi bliver meget mere klogere på her de kommende dage. Men velkommen til Honolulu. Så sidder jeg i en pause her til kongressen. Jeg sidder oppe på taget af kongresbygningen. Der er en kæmpe park heroppe, for det ikke skal være løgn. Masser af fugle, hvis I kan høre nogle bulbuller. De flyver rundt heroppe i træerne over mig. Men jeg vil lige komme med en lille update, hvad der er sket her i dag indtil nu. Der har været mulighed for diskussion, det plejer der sikkert være til de her IUCN-kongresser. Men der er ændret på stemmesystemet, så 90% af de stemmer, der skal afgives, det er gjort inden man mødes hernede. Det har vi simpelthen gjort elektronisk. Så der er langt færre forslag, der skal stemmes om, og det har givet mulighed og tid til noget diskussion imellem alle medlemmerne hernede til kongressen. Men et af de emner, der har været diskuteret, som jeg synes måske har størst relevans for Danmark, som jeg synes var ret spændende, det handler om landbruget versus biodiversiteten eller conservation af natur. Det er jo sådan lidt et paradoks, kan man sige. Landbruget er simpelthen ikke bæredygtigt på verdensplan. Og landbruget er den store synder, når det kommer til udryddelse af arter, når det kommer til nedgang i biodiversitet. Så der skal gøres noget, og det ser lidt sort ud, fordi at for eksempel i Afrika, jamen der forventer man, at befolkningstilvæksten den er sådan, at om 90 år, jamen så vil den være gange 5 i forhold til, hvad den er nu. Så der skal ske et eller andet, hvis vi skal sikre, at den føde, vi lever af, og som vi skal producere i et landbrug rundt omkring i verden, ikke resulterer i, at naturen simpelthen går rabundus. Vi skal bruge naturen, vi skal bruge den genetiske variation, der ligger ude i alle planterne i naturen, så vi kan lave nye afgrøder i fremtiden, når vi skal til at finde på noget, der kan hamle op med global opvarmning for eksempel, eller andre ting. Konklusionen var, at vi mangler simpelthen en plan. Vi skal ikke forvente, at politikerne kommer med planen rundt omkring i de forskellige nationer. Simpelthen fordi de tænker for kortsigtet, de tænker på stemmerne lige om hjørnet ved næste valg. Det her, det kræver en langsigtet plan, og det kræver viden. Men det, der skal til for ligesom at sikre, at landbrugsdriften på verdensplan bliver bæredygtig, det er at vi skal effektivisere, og 2, så skal vi prøve at reducere det madspild, som der faktisk er. En tredjedel af den fødevareproduktion, der bliver produceret i verden, går simpelthen til spilde og bliver smidt ud. Det skal der gøres noget ved. Og så endelig så skal vi ændre på den føde, vi indtager, også på globalt plan. Der blev ikke rigtig nævnt det, der var ikke nogen, der turde nævne det, men for eksempel kunne det jo hjælpe at gå over og blive vegetar. Hvis menneskeheden blev vegetarisk, jamen så vil vi spare en masse på klimakontoen, så det er i hvert fald en af vejene. Og hvad skal der så til for at speede processerne op omkring det her? Jamen, det er, vi skal have noget mere viden. Meget mere viden, og så skal vi bruge det til at lave en langsigtet plan. Og så skal vi også prøve at ændre nogle af tilskudsordningerne. Det er sådan, at op mod 80% af al fødevareproduktion her på jorden simpelthen er under tilskudsordninger fra de forskellige regeringer.
Så måske kunne man drive tilskudsordningerne i en retning, så landbrugsdriften blev drevet i en mere bæredygtig retning. Måske. Men i hvert fald så skal vi ikke forvente, at regeringerne tager skridtet i en mere bæredygtig retning og laver planer og indsamler viden til det her. Og derfor så kunne IUCN som organisation og som international organisation måske netop påtage sig en ledende rolle i at skubbe til det her, skubbe til mere bæredygtig landbrugsdrift, og dermed være med til at sikre biodiversiteten fremadrettet. Klimaet, det kunne man jo håbe. Men spændende er det i hvert fald her. Det er store emner, der er på dagsordenen, og man bliver lidt ydmyg som lille dansker, når man får lov at være med her. Men det var update fra dag 1 her på IUCN's World Congress i Hawaii. Så jeg kan bare sige aloha.